kom med os til Mae Hong Son, en provins i det nordlige Thailand. Skovklædte bjerge, små landsbyer og rismarker er typisk for dette område, som grænser op til den urolige burmesiske grænse. Mae Hong Son, provinsen, er befolket af mange forskellige bjergstammer og har en stor befolkning af Shan-folket, som er et af de største unåede folkeslag i Sydøstasien. Shan-folket er stærke og stolte buddhister, har gennem årene vist sig at være meget vanskelige at nå med evangeliet om Jesus Kristus. Men nu ser vi et nyt og anderledes gennembrud for evangeliet i en række Shan-landsbyer. De 2 hurtigst voksende Shan-kirker vokser i landsbyer, hvor Gud har brugt sin betingelsesløse kærlighed, udtrykt gennem et AIDS-care arbejde til at bane vej for evangeliet. AIDS-cares arbejde i Mae Hong Son startede tilbage i 2007. Vores fokus er AIDS-ramte børn og deres familier. AIDS-cares arbejde udruster lokale kristne, som har en vision for deres eget folk. Vi er en integreret del af arbejdet med at etablere kirker blandt Shan-folket og en del af de lokale kirkers arbejde i deres lokalområder i bjergene. Selvom arbejdet tager udgangspunkt i Shan-folket, er Guds kærlighed uden grænser, og AIDS-ramte fra Nordthai og Karenni-folket er også blevet hjulpet. Toy, den lokale AIDS-care-projektleder, har et team af 5 kristne volontører i Mae Hong Son-provinsen. Disse volontører er i løbende kontakt med de familier, som AIDS-care hjælper. De bygger relationer og hjælper på forskellige måder. Hver uge besøger Toy og volontørerne AIDS-ramte familier, hvor de viser Guds kærlighed gennem handling. Dette skaber helt naturlige muligheder for os at dele evangeliet om Jesus Kristus. Gennem AIDS-care blev evangeliet pludselig mere end blot ord, og ordet blev kød. Folk begynder at lytte, når vi deler det håb, Jesus giver med dem. Vores vision er, ved betingelsesløs kærlighed og Guds kraft, at bryde den onde cirkel af sårbarhed, som AIDS-ofre ofte står i. Den onde cirkel betyder forældreløse og sårbare børn. Reduceret eller ingen muligheder for skolegang og uddannelse, skal finde arbejde og tjene penge til familiens daglige fornødenheder. Især for piger er seksuelle overgreb en risiko. Alt dette betyder en øget risiko for at blive smittet med HIV/AIDS. Hvis vi ikke bryder denne onde cirkel, så bliver HIV-smitte overført, og den onde cirkel fortsætter. Vi ønsker at se denne onde cirkel af sårbarhed brudt. Vores mission er at være en kristig vellugt. Vi ønsker at møde mennesker med AIDS, med Jesu kærlighed, og som en ven, uden fordømmelse eller krav. Vores fokus er børn, der er blevet ofre for AIDS og deres familier. Vi vil i handling række ud med Guds betingelsesløse kærlighed, omsorg og nåde.